I dag står den på skaller, og det er egentlig ganske enkelt. Det er et lille vandhul, vi fisker i dag. Det er cirka en tynder land. Dybeste sted er vel 1,5 meter. Dybere er den ikke. Og det er ganske enkelt. Der er noget gammelt franskbrød med fra husholdningen. Så er der lidt majs med. Der var nogle gule nogen nede fra Superbrugsen. Og så er der nogle specielle røde nogen fra... Ja, de er... Det er fra Sepco, og det er dem, de kalder sukkermajs. Og det er med, det er strawberry, det er jordbær. Så bedre kan det nok ikke blive. Et lille tip, når man fisker med majs, det er, krogen skal lige igennem begge gange, gennem to gange skin på en majs. Og så for at undgå, at de helt små, de tager den, så skal man altid sætte to majs på, men der er det vigtigt, at krogspidsen, at den er fri til sidst. Den skal bare være fri, så ellers så skal de sluge den for langt for at hænge på krogen. Ja, det er egentlig det redskaber, der skal til. Jeg har nemmest ved at klare det med en wackler, der er med belastning på. Det vil sige, at den er nemmere at håndtere, den er nemmere at kaste med. Men et hvert tyndt flåd, det kan anvendes. Og så, ja... En krogstørrelse 10, den skal være skarp, det vil ikke være en gammel en, og så er det bare på med avlene. En rigtig flot skal igen. Den her gang blev der ikke brugt flod, men jeg prøvede lige ned på bunden for at se, om der skulle være nogle store nogen nede på bunden. Og der var selvfølgelig mange små, men der var også den her flotte. To splithavl og en krogstørrelse 10 og to store majs. Og så var den her fanget. En flotter fisk, det kan vi godt blive enige om.